Hej og velkommen til et nyt afsnit af Game Test. I dag har vi nogle rigtig gode spil. Eller i hvert fald semi-udmærkede spil. Vi skal blandt andet kigge på Endless Space 2, Final Fantasy 14 Online, ARMS, Nex Machina, MotoGP 17, og så har vi Get Even. Nex Machina har alle delene af en rigtig god ravefest. Neon, laser og firkanter. Lad os se, hvad Tanja synes om spillet. Disruptor detected. Jeg er for ung til at have oplevet arcade-maskinernes højtid, og alligevel udøver de fortsat en charme, der ikke kan nægtes. Så er det dejligt, at vi nu har fået et nyt bud på et spil, der kunne være taget lige ud af 80'erne, bare med et moderne touch. Jeg har nemlig set på Nex Machina. Historie er der ikke meget af i Nex Machina, men det er der heller ikke behov for. For det handler bare om at overleve ved at skyde så mange fjender som muligt for at komme videre til næste banedel. Nå ja, og så skal du vist også redde nogle mennesker. Banerne består af små stages, du skal kæmpe dig igennem. Har du besejret den sidste modstander i et stage, bliver der automatisk katapulteret videre til næste hårde fjender. Der er ikke et eneste stillestående øjeblik i Nex Machina. Det hele er bare dejligt flydende og actionfyldt. Styringen er smidig og samtidig super simpel. Du bevæger dig med venstre styrepind, skyder med højre, kan undvige ved at dashe på venstre skulderknap, og endelig kan du bruge specielt våben på højre skulderknap. Det lyder mega nemt, men det er det selvfølgelig ikke. Nej, det er benhårdt, og du har ikke ét fredeligt pusterum mellem de endeløse mængder af modstandere. Udover det kolossale antal, er de også meget forskellige i deres angrebsmønster. Der er de almindelige menneskeædende store fjender, så er der laserskydende fjender, der er fjender, der deles i flere, når du skyder den, og så er der også bosser. Som regel skal der ikke mange hits til de dør, nogle gange kun et enkelt. Det kunne igen lyde nemt, men omvendt er du altså også død, så snart du bliver ramt. Med mindre du har fået dig et skjold, så kan du tage to hits. Så det er lidt selvsigende, at man dør tit. Det handler derfor om at være taktisk og kunne overskue hele banen, samtidig med at du ikke må miste overblikket over din egen position. Og det er rimelig svært. Dør du, starter du forfra i den stage, du er kommet til. Dør du for mange gange, kan du vælge at fortsætte, men så sættes din score tilbage til 0. Udover de ting, der helt naturligt giver point, som at redde mennesker og skyde modstandere, så gemmer spillet på rigtig mange hemmeligheder, der også giver point. Der er for eksempel hemmelige mennesker og bonusbaner, og det er gemt rigtig godt. Du vil nok ikke kunne finde det hele ved første gennemspilning, især fordi der ikke er så meget tid til også at udforske banerne på grund af mængden af modstandere. Det er vigtigt at holde øje med, hvornår der kun er én modstander tilbage, for det er her, din bedste mulighed er for at udforske området. Spillet byder også på forskellige spillemodes. Der er Single World, Arena, Offline Co-op og Arcade. Single World er nok mest for trænings skyld, men Co-op er super sjovt, og det er noget mere afslappende, og der er plads til lidt flere fejl. De point, du samler i Arena, kan bruges til at customize din karakter, f.eks. med en anden farve laser, men det er nok mest for at blære sig over for andre spillere. For det er Arcade, som helt klart er den vigtigste mode, for det er her, du konkurrerer med andre. Dør du, har du slet ikke tid til at dvæle over det. Det går bare videre med det samme. Og det er så dejligt at gøre, at jeg aldrig nåede at blive fuldstændig frustreret, selvom jeg begik samme fejl flere gange. Banerne er ikke kun flotte, men byder på stor variation, og soundtracket passer også rigtig godt ind. Der, hvor jeg dog vil mest mærke i, hvor pænt det ser ud, er når verden går i pixeleret opløsning, når du dør. Nex Machina er forholdsvis kort, men det gør ikke rigtig noget, for det handler ikke bare om at komme igennem spillet, men om at opnå den højeste score, og dermed bedste placering på den platform uafhængig rangliste. Og det virker som en uendelig kamp, og så er det ellers også bare mega sjovt at spille spillet, uanset hvor dårlig ens highscore bliver i sidste ende. Jeg kan godt mærke, at jeg fortsat er en rookie i Nex Machina. Der skal nok en del øvelse til, før jeg for alvor kan gå i gang med nogle af de højere sværhedsgrader. Men i og med at spillet er så svært, så havde jeg en forrygende tid og vil helt sikkert vende tilbage. Jeg elsker rumstrategispil.
Desværre har jeg bare brugt så meget tid på Stellaris, at jeg aldrig har forgivet Endless Space en chance. Derfor glæder jeg mig til at se, om Endless Space 2 er det rigtige tidspunkt at hoppe ind i serien. Under the visionary leadership of Emperor Zelevis, we have become a proud and powerful nation. It is time to rise up, grasp our future, and seek our destiny among the stars. Hvis der er noget, jeg godt kan lide, så er det et godt, langsomt spil, hvor man kan sidde og hygge sig i ro med en kop kaffe eller te. Nå ja, og så kan jeg godt lide verdensrummet. And through their conquests, secure our place in this rich galaxy. Så det var med store forventninger, at jeg kastede mig over Endless Space 2. Et spil, som titlen afslører, der foregår i verdensrummet. Det store spørgsmål er så bare, er det godt og langsomt, eller er det bare kedeligt? And turn them into new patriots. Together, we shall leave our mark on history. Endless Space er det, man kalder et 4X-spil. Så det handler om at udforske, udvide, udnytte og udrydde. Eller explore, expand, exploit, exterminate. Du spiller som en af de forskellige unikke racer, og så handler det om at udvide dit herredømme fra en enkelt planet til et galaksevidt imperium. Du vælger selv, om du vil gå diplomatiens vej, eller om du vil underlægge dig galaksen gennem blodig krig. De forskellige racer har alle deres egen gimmick, der gør dem unikke at spille. Menneskerne kan fx købe teknologi, mens Tsar-racen kun kan kolonisere planeter, som de har strukket deres grene til. Det er lige så små forskelle på racerne, der giver en lyst til at prøve lige et spil mere. Det er også med til at gøre spillet lidt mere lige til, da den race man vælger også på sin vis afgør, hvilken strategi man vil bruge. Jeg må dog indrømme, at selvom spillet egentlig er ret simpelt, når alt kommer til alt, så tog det mig altså lidt tid at komme i gang med det. Så du skal være indstillet på at bruge de første par spil på at lave fejl, som du så forhåbentlig kan lære noget af. Når man så til gengæld er kommet ind i spillet, så bliver det rigtig hyggeligt. Og som sagt, så er det faktisk ikke så kompliceret, som det virkede til i starten. Spillet er dog ikke helt fejlfrit. Jeg havde som sådan ikke nogen tekniske problemer, men der var lidt designmæssige frustrationselementer. Som et turbaseret spil, så er det vigtigt, at man holder sine folk i gang. Der er også derfor beskeder, der fortæller dig, hvis du for eksempel ikke har nogen forskning i gang. Det er jo godt. Desværre er der ikke den type beskeder, når det gælder ens heroes. Så hvis de er leblet op, så er det ikke sikkert, man kan se det, og det er lidt irriterende. Men alt i alt, så er Endless Space 2 både velfungerende og underholdende, så jeg vil ikke brokke mig alt for meget over det. Jeg vil dog håbe på, at I måske med tiden får adresseret disse små irritationsmomenter. Og så vil jeg også rigtig gerne se lidt flere racer med tiden, da det virkelig vil hjælpe med at holde spillet frisk længere. Der er ikke nogen tvivl om, at Endless Space 2 ikke er et spil for alle. Men hvis det du leder efter, det er et langsomt spil, hvor du kan sidde og hygge dig med en kop kaffe eller te, og som foregår i verdensrummet, så går du ikke helt galt i byen. Jeg må indrømme, at jeg nok selv bedst kan lide Stellaris stadigvæk. Men det er ikke så afslappende, som det her spil er. We are outcasts in the chaos that is your universe. Willing to do anything to save our own. Der er to genrer, jeg virkelig ikke bryder mig om. Japanske rollespil og MMO'er. Men det kan være, at Final Fantasy 14 Online er noget for dig. En gang imellem udkommer der spil, som vi ikke får anmeldt her på GameTest. Ja, altså, det sker vel egentlig ret ofte, men en gang imellem sker det, at vi misser spil, som vi måske ikke burde have misset. Sådan et spil er Final Fantasy 14. Et MMO, som først udkom i 2010 og blev trukket tilbage, fordi det var elendigt. Spillet blev imidlertid genudgivet i 2013 med undertitlen A Realm Reborn, og var pludselig gået fra at være forfærdeligt til at være godt. Rigtig godt, faktisk. Så godt, at det nu er det næst største abonnementbaserede MMO efter World of Warcraft, og det har det været i lang tid. So
Netop derfor er det virkelig en skam, at vi aldrig har fået anmeldt det, eller den helt igennem fantastiske udvidelse Heavensward, der udkom i 2015. For ganske kort tid siden udkom den seneste udvidelse Stormblood til gengæld, og jeg tænkte derfor, at det nu var den perfekte chance for at give spillet den gametest-dækning, det altid har fortjent. Det her er imidlertid ikke en anmeldelse af Stormblood, for jeg er desværre ikke igennem hele Heavensward-indholdet endnu, hvad man skal for at kunne spille det nye. Ja, jeg er kommet lidt sent til festen, så i den her omgang må I nøjes med en video om selve spillet, og en gang i fremtiden kommer der så en reel anmeldelse af Stormblood. Jeg er aldrig rigtig blevet fanget af MMO, medmindre man tæller Destiny med, og det gør man nok ikke. Jeg har skam prøvet enormt mange, men ingen af dem, heller ikke World of Warcraft, har nogensinde rigtig fanget mig. Ingen udover Final Fantasy 14. Der er flere grunde til, at Final Fantasy 14 har fanget mig, og at det efterhånden er et af mine absolutte yndlingsspil. For det første elsker jeg Final Fantasy-universet, og det her spil er proppet med gode referencer. For det andet er gameplay-flowet med dungeons, daglige XP-bonusser, PvP og andet gøjl super velkonstrueret. Og for det tredje er der en reel historie med masser af cutscenes, spændende udviklinger og elskværdige karakterer. Men måske allervigtigst, så er det her det flinkeste MMO-community, jeg nogensinde har oplevet. Meget sjældent, når jeg grupper op med folk, oplever jeg, at de er grove eller utålmodige. Langt de fleste, jeg møder, er både sociale og hjælpsomme. Jeg er sågar med et free company, spillet Skills, hvilket er noget, jeg aldrig havde regnet med, jeg ville gøre. Selv i PvP er det relativt sjældent, at folk brokker sig. Der er virkelig noget for enhver smag i det her spil. Med én karakter kan du skifte mellem vitterligt alle classes, eller jobs, som de hedder her, og levele dem alle sammen. Alt lige fra paladin til ninja er tilgængeligt uden behov for flere karakterer, og det er simpelthen fantastisk. Vil du gerne bruge en uge af dit liv på at fiske eller lave rustninger? Done. Vil du gerne levele en healer fra level 1 til max level? Done. Vil du gerne bruge tid på at breede en chocobo, klæde den på og skifte farven på dens fjer? Done. Final Fantasy 14 er noget så sjældent som et spil, der gerne vil være alting for alle, og faktisk formår at lykkes med det hele. Både kamp, crafting og sågar gathering er dybe og underholdende systemer. Jeg kender folk, der spiller spillet mere for crafting end for kamp, og det ser faktisk lige så sjovt ud. Historien er suveræn, særligt for et MMO, og der er simpelthen så mange forskellige ting, man kan fokusere på, at det næsten er overvældende til tider. Spillet kan da spilles på både PC eller konsol med enten mus og keyboard eller controller, uafhængigt af platform. Alle platforme spiller i øvrigt sammen, så hvis du og din partner eksempelvis har en PS4 og en PC, så kan I sidde derhjemme og spille sammen. Det fungerer endda så godt med controller, at selvom det er et underligt system at vende sig til, så foretrækker jeg faktisk at spille sådan nu, også selvom jeg spiller på PC. Jeg kunne snakke uendeligt længe om Final Fantasy 14, og på et eller andet tidspunkt, nok først en gang til efteråret, vender jeg også stærkt tilbage med en anmeldelse af den nye udvidelse Stormblood. Men i mellemtiden vil jeg sådan set bare gerne anbefale jer at give det en chance, hvis I ikke allerede har gjort det. Der er en gratis trial, hvor man kan spille så længe man vil op til level 35, så der er virkelig ingen undskyldning for ikke at prøve mit yndlings-MMO, og et af mine yndlingsspil i det hele taget. Nu får Final Fantasy 14 og udvidelsen Heavensward endelig en officiel karakter herfra. Endelig er der et spil til os med arme. Mathias har kigget på Arms til Switch. Nintendo er et firma, der tager lang tid om at udvikle deres egne spil. For det meste så holder de sig til deres sikre, oprindelige spilserier, som f.eks. Super Mario og Zelda. Men i de seneste par år, så er den japanske gigant stille og roligt begyndt at tage flere og flere chancer. En af de chancer, som virkelig har formået at give pote for Nintendo, er Splatoon. Et helt fantastisk skydespil fra 2015, som formåede både at introducere nykommere til genren, som samtidig har nok dybde til at holde veteraner investeret. Nu er Nintendo så klar til at tage endnu en chance med et helt nyt spil, som skal formå at gøre det samme, som Splatoon gjorde for skydespilsgenren, men inden for kampspilsgenren. Arms. Hvor Splatoon var et fuldstændigt nyt koncept, så er Arms mere som en spirituel efterfølger til Nintendos Punch-Out-serie. Meget lige denne serie, så har spillet nemlig et ret unikt kameraperspektiv for et kampspil. De fleste kampspil foregår nemlig i 2D eller 2,5D-perspektiv, men Arms er i stedet et fuldt 3D-spil, hvor du kan bevæge dig hvorhen du vil med et kamera set fra bagsiden af ens karakter. Når man ser ens karakter fra siden, som i de fleste andre kampspil, så er det fordi det som regel er væsentligt lettere at se, hvad der egentlig foregår fra den vinkel. Men når kameraet først kommer om bagved en, så kan det være svært at se, hvad der sker, når man kommer tæt på sin modstander.
Dette paradoks har tilsyneladende også været en central problematik, da Nintendo valgte at bruge den her kameravinkel, men de har fundet en måde at komme det til livs på ved at give alle karaktererne meget lange arme. De lange arme, som det også ligger lidt i titlen, er det, som hele spillet handler om. Der er ikke nogen historie eller nogen forklaring på, hvorfor de er der, men de er med til at give både gameplayet og spillets visuelle stil en helt speciel charme. Med de lange arme, så bliver det nemlig muligt at kæmpe, som man vil gøre i nærkamp, men på længere afstand. Du kan nemlig styre din arms retning, når du først har skudt dem afsted, hvilket giver en følelse af kontrol, som man normalt kun finder på klodshold. Normalt så kan jeg godt synes, at et kampspil kan blive ødelagt lidt af, hvis der er for mange projektilbaserede karakterer, da det tager meget intensiteten ud af kampene, hvis man bare konstant er låst fast i et hjørne, fordi ens modstander, eller mere specifikt Peter, bliver ved med at fyre ting afsted efter en. Men i arm så føles det ikke, som om man skyder med noget, men som om man virkelig kæmper, og det er super fedt. Ens movesets er dog ret begrænset, og der er heller ikke mange forskellige. Du kan slå, tage fat i dine modstandere, blokere, undvige, hoppe og fyre et superangreb. Det er alt, men der er alligevel en del dybde at finde, da man kan låse op for et væld af forskellige arme, som føles og styres meget forskelligt. De mange forskellige karakterer føles også meget unikke og personlige, og selvom det er de samme arme, som man låser op for til alle figurerne, så kommer hver karakter med sine egne unikke fordele og ulemper. Vægt og højde er også med til at influere, hvor hurtig eller langsom din karakter er, samt hvor meget skade de giver. Og eftersom spillet aldrig fortæller dig nogle af de her ting, så bliver man tvunget til virkelig at gå i dybden med hver enkelt karakter, hvis man ønsker at forstå spillet ordentligt, og det er med til, at man virkelig får et forhold til spillets personligheder. Som singleplayer-spil gør ARMS sig ok med en Grand Prix-mode, hvor du får lov til at kæmpe mod 10 modstandere, afbrudt af små, ganske underholdende minispil som f.eks. basketball eller volleyball, men det er i multiplayer, at ARMS gør sig allerbedst. Du kan spille split-screen med op til 4 spillere, eller split-screen online med en ven mod folk fra hele verden. Online-delen fungerer upåklageligt uden lag og har et hyggeligt lobby-system, hvor du kan følge med i andres kampe. Online-kampene er korte, intense og enormt vanedannende. Jeg kan sagtens se mig selv betale for Nintendos kommende online-service for at få lov til at blive ved med at spille ARMS over nettet. Jeg synes dog, at så snart der kommer 4 spillere ind i billedet, så begynder ARMS at blive lidt for kaotisk. Når man spiller en mod en, så kan man virkelig have nogle fokuserede, skillbaserede kampe, men med 4 spillere, så går det som regel bare amok, og der flyver så mange arme rundt i luften, at det bliver tæt på uspilligt. ARMS er også et af de første Switch-spil, der for alvor kan bruge motion controls, og det fungerer faktisk virkelig godt og responsivt. Men jeg foretrækker dog stadig helt klart at spille med en controller, hvilket heldigvis også er en mulighed. Inkludering af motion controls er dog med til, at spillet bliver mere tilgængeligt for nybegyndere, hvilket giver ARMS lidt af den samme smag, som Splatoon havde. Hvad ARMS dog mangler i forhold til Splatoon er indhold. Nintendo har allerede annonceret, at der vil komme masser af gratis DLC, men det mangler simpelthen noget mere variation eller en historiedel eller bare et eller andet mere. Selvom gameplayet er super sjovt, og man sagtens kan få mange timer til at gå med bare kæmpe, så mangler der lidt et incitament for at blive ved med at spille. Du optjener selvfølgelig point til at få nye arme, uanset hvilken mode du spiller, men eftersom det tager alt for lang tid at optjene de her point, så dør glæden hurtigt ved det. Alt i alt så er ARMS dog stadigvæk super underholdende, dybt og et virkelig godt multiplayer-spil. Manglen på indhold og de ekstremt forvirrende 4-player-kampe er dog med til at afholde det fra at blive Nintendos næste store stjernespiller, men hvis du har en Switch, så er det helt klart et must-have stadig. Motorcykler, de har bare to hjul. Er det i virkeligheden bare en halv bil? Det er sådan nogle filosofiske spørgsmål, som Finn forhåbentlig takler i sin anmeldelse af MotoGP 17. Sidste års MotoGP-udgave, som jo var en Valentino Rossi specialudgave, bød på en masse nyt indhold, og endelig havde Codemaster forstået at gøre brug af de licenser, de har. Og det var der mange, der blev glad for. At køre på motorcykel, det kan man sgu i mange spil. Men at give en mulighed for at køre med de rigtige rytter, og så præsentere spillet på en måde, der er værdig over for den fascination, som MotoGP er, det er der kun én spilserie, der kan. Og MotoGP 17's intro gjorde mig virkelig hyped helt fra begyndelsen.
Desværre er det her også højdepunktet. Og alt det, der følger, er præsenteret præcis lige så kedeligt, som det var tilbage i MotoGP 15. Og det er bare for dårligt. Karrieredelen har for mig altid været kernen i de her spil. Jeg elsker, at man starter helt nede som rookie i Moto 3, og så skal kæmpe sig hele vejen op til MotoGP. Men denne års karrieredel er meget skuffende. På nær overgangen fra en sæson til en anden, så føles det bare som om man kører en masse enkelte løb efter hinanden. Der er ikke rigtig noget at lave mellem de enkelte løb. Tillykke, du vandt. Vil du køre det næste løb? Næh. Udover karrieredelen er der også en manager-mode. Og det der er lidt underligt er, at de har lavet den sådan, at karrieredelen bliver endnu mere latterlig, end den allerede er i forvejen. I manager-mode er en af de rytter, man har, nemlig en, man laver selv, og som man selv skal styre. Og det er jo præcis det samme, man gør i karrieredelen. Det giver ingen mening, det her. Manager-delen er derfor også klart sjovere, fordi man kan lave en masse forskellige ting. Man kan rekruttere nye rytter til sit hold, købe nye motorcykler, og imellem de enkelte løb har man mulighed for at opgradere sit hold. Alt i alt en rigtig god og underholdende game mode. Spillet har selvfølgelig også en online del, og den er som den plejer at være. Det kører stabilt, og der går ikke særlig lang tid, inden man har fundet en lobby. Derudover kan det også køre mod dine venner. Enten online i co-op, eller når vennerne er på besøg, så i split screen. Både visuelt og gameplaymæssigt er serien gået fuldstændig i stå, og de serverer en præcis det samme som for 2 år siden, og det er for dårligt. Fysiksystemet er godt nok blevet lidt bedre, f.eks. er følelsen, når man kører op på et curb, noget mere intenst, men det er også nærmest det eneste, der er sket siden da. Udover at gameplayet er gammelt, så er grundindstillingerne en hån til enhver, der nogensinde har haft en controller i hånden. Jeg selv er nu mere til arcade-agtige racerspil end til simulationer, men som default er der slået 3 køreassistenter til. 2, der automatisk bremser for en, og en, der hjælper en med at holde motorcyklen på vejen. Så det eneste, man skal gøre, er at give max gas og bare styre højre og venstre. Det er selv for en som mig alt for meget hjælp. Og man spørger næsten sig selv, hvorfor de ikke er gået hele vejen og har lavet en køreassistent, der også automatisk giver den gas. Fra år til år bliver der skåret ned på indhold. Hvor er de challenges, der var tilbage i MotoGP 15? Hvorfor er der ikke nogen træningsudfordringer? Og hvorfor bliver spillet ikke præsenteret på en bedre måde? Det eneste, der holder mig fra at give det her spil 2 stjerner, er managerdelen, som har lidt originalitet og faktisk er meget underholdende. Men det her spil er ikke bedre end sine 2 forgængere. Er du klar til psykologisk thriller med masser af spørgsmål og forvirrende svar? DNA found. Female. 18-22 years of age. Kender du den følelse, når du ser frem til noget? Er det jo slet ikke det, du regnede med? Sådan har jeg det med Get Even. Trillion så vildt spændende ud, men det er jo noget helt andet, jeg gik ind til. Spillet starter brat ud, men du skal finde og redde en pige, som er blevet kidnappet. Og du har ingen anelse hvorfor eller hvordan det er sket. Det går ikke lang tid før missionen går helt galt, og pludselig vågner du op på et sindshospital, og så er det op til dig at løse dine mysterium om hvorfor pigen er blevet kidnappet, og hvem din karakter i virkeligheden er. How can I trust you when you knock me out and put this thing on my head? Get Evens historie er helt klart spillets største fordel og ulempe. Forestil dig et stort puslespil, du skal samle, hvor du starter med de sidste brik, og resten bliver fyldt ud tilfældigt. Historien er mildest talt snot hammerende forvirrende, hvor du ofte kører dig selv i hårdt, eller vrikker på skulderen. Du har bare så mange spørgsmål, og spillet har det med at fortælle dig historien så kryptisk som de kan, for at få så mange twists som overhovedet muligt. Og så er det først til allersidst, det giver en smule mening. En af spillets mekanikker er, du dykker ned i et minde for at beklore på fortiden. Men når du er inde i et minde, dykker du yderligere ind i et minde. Så kan du godt komme med op på dine skuldre. Det er vildere en film Inception, det her.
Det hjælper heller ikke, at der er stor fokus på karakterudvikling, at man nærmest ikke ser det eneste ansigt, der snakker til en i spillet. Det her udvikler en åbenbart valg at springe let og elegant over, og det er besværligt at få følelser for karakterer, man ikke kan se. Der er også et ton af ekstra dokumenter, du kan læse i spillet, og man føler virkelig, at man spiller sin tid, for der er så meget at læse, og intet giver mening. Jeg ved godt, det er for at give historien flere aspekter og hemmeligheder, men det er så meget at læse. Prøv at se det. Se! Jesus. Nå, nu har jeg brokket mig lidt over historien. Og det er ikke det eneste i spillet. Hvad med gameplayet? Tja, det er lidt rodet. Det går alt fra skydespil til horror til god simulator-oplevelsespil. Det er svært at omstille sig til alle de følelser, Get Even tilbyder en. Og det er en skam, for det er faktisk et par fede og intense øjeblikke i spillet. Og pludselig går den bare over i, du går og hører en historie. What have we done what we always said? Go away. Leave it all behind. Det mest spændende ved gameplayet er den hjørnepistol, du får. For at det skal være løgn, kan du både bruge din pistol og din mobil, som fungerer som kort, UV-lys osv. samtidig. Det er et ret fedt gadget at have. Get Even bruger lyden ret ofte til at informere dig, om der er en fin tæt på, eller om du nærmer dig dit mål. En slags tampen brænder, og det er ret forvirrende første gang, man spiller spillet. For eksempel i starten er der en lyd, der går igen og igen, og jeg troede først, det var en fejl, indtil det slog mig, at det var en del af spillet. For lyden bliver mere voldsom, jo tættere du er på dit mål. Det er bare et generelt problem i spillet, at det rigtig bliver forklaret noget som helst. Man har bare så mange spørgsmål. Og det hjælper ikke, at spilleren introducerer til så mange ting på én gang. Get Even er ikke det pæneste at kigge på. Det tager lidt flade, og det er lidt grumset at se på. Og når man bruger sin hjørnepistol, styrtdykker frameraten helt vildt. Jeg har oplevet et par gange, at jeg måtte genstarte spillet, på grund af at jeg sad fast, eller spillet ikke ville loade. Det skal lige siges, at spillet er blevet opdateret siden sidst jeg spillede det. Og måske er nogle af disse fejl rettet. Puppet Master! Jeg er rigtig ærgerlig at ikke have en god oplevelse med Get Even. Det havde altså godt potentiale, men jeg blev bare ikke fanget af historien, og spillet var en smule forvirrende. Hvis du er stadig interesseret i spillet, synes jeg, du skal give det et skud. Men for mig, det undrer egentlig mig stadig over, hvad det hele gik ud på. Det var så alt, hvad vi havde at byde på i den her omgang af programmet. Men husk, at du går ind på iTunes og vores YouTube-kanal GameTest Danmark og se endnu flere anmeldelser, som ikke var med i programmet. Så kig ind. Vi ses næste gang.